ned og bland i. Er du kongelig som er kærlig? Den kroatiske regerings egentlige mål er at knække serberne i Kroatien. Sømand ombord, tro mig på mit ord, skuden er lille. Det er jul, det er cool, det er nu man hygger sig bedst. Det er julebal i Nisseland, familien. Alt for meget sex. I love this city.